Altså, nu må I simpelthen fatte, hvad det her handler om. Jeg skal ikke have nogen kloak. Alle de blomster, som folk har gået og pudset og plejet her i alle de år. I er ikke kommet med et eneste fornuftigt argument for, hvorfor hele kolonihaven skal graves op. Nej, men for det første er det jo ikke det hele, der skal graves op her. Nej, altså, det er jo fordi, der skal laves kloakering. Det skal der i alle foreninger i hele kommunen. Men undskyld mig, Nina. Hvad fanden skal det gøre godt for, hva'? Ja. Min lort har ligget der i mange år, og der ligger den godt. Og sådan er det. Ja, men den generalforsamling, det kan jeg fortælle jer. Det bliver en krigsskueplads. I kommer på Julerstejle. Men det er jo ikke noget, vi har besluttet, Elka. Det er kommunen. Det kan da godt være, men der bliver folkedrab. Ja, det gør der, Morten. Ja. Men folkedrab. Ja. Det er som om, at I ikke helt forstår perspektiverne i det. Som om vi ikke forstår. Jeg forstår godt, hvad det handler om det her. Det er meget enkelt. Det bliver bare dyrere, Morten, og det bliver dyrere og dyrere. Det er jo ikke noget, som Nina sidder her og finder på. Altså, Nina har da været i dialog med Hans Trane inden fra kommunen, og jeg kan fortælle, at jeg var der igen i tirsdags. Ja, og hvor du har siddet, Nina, med de fine herrer på det høje slot og drukket te, og I har siddet og bestemt en hel masse ting hen over hovedet på alle mulige andre mennesker, som I ikke har en stand for skid på. Jamen, det er jo kommunens folk, som har kompetence inden for miljø og teknik. Faktisk også af miljøhensyn. Miljø og klima, og miljø mig her, og miljø mig der. Stop. Ja, man kunne for eksempel også bare sige, kære venner, ellers tak. Ja, selv tak. Velbekomme. Altså, undskyld, jeg synes, det er noget fis at begynde at sidde og diskutere det her nu. Jeg har brugt så mange timer på det. Nina, hvis du har lagt så mange timer i det, hvorfor har du så ikke ordnet det? Ja, lige præcis. Ja. Nå, men vil du være, så tage selv op og snakke med Hans Trane? Jeg skal ikke op og snakke med Hans Trane. Nå, men jeg vil gerne snakke med Hans Trane, ikke? Fordi så kan man sige, nej tak. Ja, tak. Nej, nu må I altså simpelthen være lidt mere konstruktive her, ikke? Morten! Was meinst du, das eine Frechheit? Ja, altså... Jeg siger dig en ting, og Nina også. Hvis der så meget som kommer en enkelt bobcat ind på min grund, så hakker spænden, du! Ja. Det lover jeg dig!